Willy. I dag der skal vi have endnu et afsnit af På Tur med Willy. Afsnit 4. Og jeg havde lovet her, at vi skulle gå ned til søen. Så vi er på vej ned ad bakken igen, ligesom sidste gang. Hold op. Og det regner lidt, kan jeg mærke. Den vej. Så ja. Vi er på vej ned til søen. Og I skal sidde godt. Ej, er der guldfisk? Nej, det er bare regn. Men der er i hvert fald guldfisk i den her sø. Jeg ved ikke, om I kan se det. Der er i hvert fald guldfisk nogle gange. Jeg ved ikke, om I kan se det. Nej, der er ikke guldfisk i dag. Lad os prøve at røre ved den anden side og kigge. Hov, det var en dræbersnej. Jeg tænker lidt, at vi skal gå op til, ja, det ved jeg ikke. Jeg tror, vi går op til Netto og kigger. Her der går det mega ondt, når man har shorts på, det har jeg. I hvert fald om aftenen. Jeg prøver at kigge her. Det er lejligheden. Jeg ved ikke, om vi skal gå hele vejen rundt. Det gør vi. Det gør vi bare, mand. For det vi er. Ja, mand. Det kunne Ebbe. Fra jeg træt barn. Så når klokken kun er 9 om morgenen. Lad os lige prøve at gå ham. Og det her, det er et andet sidste afsnit af På Tur med Willy. Men hvis I bare hvis den her video bare klip. Okay, hvis afsnit 5, altså det sidste afsnit, hvis den får 10 likes eller 20, 10 eller 20 likes, så kommer der en sæson 2. Så ja. Så er vi ved den bedste ende af søen. Der hvor man kan se mega godt. Kan I se hvor klart vandet er? Ja, man kan se det. Man kan se noget af vandet. Det var noget mudder. Okay, lad os lige gå tilbage. Der hvor vi kom fra. Faktisk en lang tur rundt på søen. For det er mega ondt at holde kameraet. Vi er til at skifte arm. Mærkelig måde at holde, men den her jeg er vant til at holde med højre. Og jeg har fået sko. Bare en løve, der lige kom forbi, ikke? Og en elefant. Nej. Så meget er vi heller ikke ude i naturen. Der er mest bare frø og guldfisk med sø.
Dræbersnegle, dem var der mega mange af. I går der gik jeg en tur ud i skoven sammen med min mor. Ja, nej. Jeg gik i hvert fald en tur. Så jeg sådan en dræbersnegleklub, der er i gang med at spise deres unge. Dem tror jeg lige, de er. Altså, vi spiser jo ikke vores unger, hvis man har nogen. Her derovre. Ups, så de rustede kamera. Men lad os lige gå op til der, hvor jeg filmede i går, eller i sidste afsnit. Der holder 1000 biler på den her parkeringsplads. Nej, der holder kun 3 biler. Nej, der holder 1, 2, 3, 4, 5 biler. Men der omkring klokken 5, der holder der mega mange biler ude på Nettos parkeringsplads. Det er helt sindssygt. Der er så mega mange, der skal ind og træne. Hvor jeg filmede i går. Så gik jeg igennem den der tunnel derovre. Nej, men jeg har faktisk lige noget, jeg skal fortælle jer. Der er en mur herovre. Den følte jeg ned fra i forgårs. Så jeg min fod helt vildt. Jeg kan åbenbart ikke ondt mere. Altså, ved I, hvor dum jeg er? Jeg falder ned fra den der mur. Den falder jeg ned fra. Ved I hvorfor? Nok bare fordi, at jeg er travlt med at kigge på Netto, ikke? Så ser jeg ikke, at jeg ryger ned. Og jeg har en bold i hånden. Jeg har en fodbold i hånden. Der smed jeg bare, så landte jeg på min fod. Det var mega ondt. Wow, hun allerede var i 7 minutter. Det er længere end den sidste video. Nok også fordi vi skulle gå rundt og søge. Det er det gyldne skilt igen, mand. Det gider jeg bare ikke gå hen til for magt af. Netto. Den blå skraldespand. Den gider vi ikke se på. Tusind tak fordi I så med. Vi ses. Skal vi se her. Det er bare en flot udsigt. Ja. Så tusind tak fordi I så med. Vi ses. Hej.